Jeg er taknemmelig. Da vi åbnede Grace for 8 år siden, der var ikke meget opbakning fra folket. Og kunne stå i dag og se den opbakning, der er fra danskere, tænker jeg generelt, det varmer mit hjerte. Jeg tror, udenlandske hjemløse er jo ikke sådan det mest attraktive, og jeg møder rigtig meget modstand på min vej. Det gør vi også bare, mine ansatte og frivillige kan høre med en del sådan, ja, skeptiske blikke og sådan. Så det betyder rigtig meget, at juryen har valgt os, og det betyder rigtig meget, at folk har stemt på os, fordi det viser os, at danskerne er forandret på en eller anden måde. Danskerne faktisk gerne vil de her mennesker, og det er jo det allervigtigste. Der har været rigtig mange ildsjæle her i aften, og det synes jeg ikke er noget, jeg ser så meget ude i hverdagen. Så det har været rigtig dejligt at lige få det der boost og ildsjæle og mærke, at der er virkelig nogen, der brænder for noget. Vi har haft et rigtig hårdt år i Grace og været hjemløse og sexadresser, og vi har virkelig mødt noget modstand, og det har været tungt for os alle sammen. Så det har virkelig været på en eller anden måde også givende for mig at sidde her i dag med en optimist og med folk, der brænder, og det har på en eller anden måde også måske fyret lidt op under min flamme på en eller anden måde, fordi at jeg bliver mindet om også, jamen, hvorfor var det egentlig, jeg gjorde det her for 8 år siden, og hvad er det egentlig, det betyder. Ja, så det har været rigtig godt. Jeg er så stolt af det arbejde, vi gør, og det er mine medarbejdere bare dedikerer. Jeg har en medarbejder, der bare har, hun har bare givet sit liv til Grace, og de frivillige, vi har. Hvad hedder det? Men vi er ikke så gode til at gå ud og sige, hey, se her, det gør vi. Så det har været en lidt svær sådan balance, måske, det her for os. Så vi har ikke rigtig fået det brugt, men og det gør det jo bare jer en endnu større ære, at vi står her i dag. Jeg vil bare sige kæmpe, kæmpe tak til de frivillige, som har løftet den her opgave i rigtig mange år. Nogle af mine frivillige har været her i 7-8 år i Grace og har dedikeret rigtig meget tid og energi i at udvikle Grace og i at omfavne de her gutter og give dem det kram, give dem et måltid mad, give dem et bad. Og der var ingen Grace uden de her mennesker.